qinassartunik ataatimiitsinorput Hvilket det tredje afdeling og sidste afdeling skal vi fortsætte med. Inden vi går over til vælgernes spørgsmål. I førtidspensionisterne i Manitou er dem, der mange af, og der er mange af dem, der har mulighed for forskellige aktiviteter, og at de er hjemme, de holder sig hjemme, og som gerne vil behandles som på lige vilkår som andre, og det vil gerne have aktiviteter, hvem vi sørger for, at der etableres aktiviteter for førtidspensionisterne. Det er meget vigtigt, at der er aktiviteter for førtidspensionisterne. Så det er meget vigtigt, at de føler sig som ligeværdige borgere. Og vi vil arbejde for at forbedre forholdene. Og de offentlige, som har ansvar på området, er også nødt til at være mere vågne. Og om det er førtidspensionister eller også, de skal have bedre forhold. Med hensyn til førtidspensionisterne, de har altid mulighed for et sted, hvor de kan mødes. Men det er også meget vigtigt, at de har noget at tage sig til, og de skal have lige muligheder inden for kommunen, og det vil vi arbejde for fra Inuit Ataqatigiit. Det er fra det syd. Det er rigtigt, at vi mangler et sted, hvor de forskellige, og blandt andet førtidspensionister har et sted, der kan tage hen. De er nødt til at tage hen, hvor de kan træne fysisk og mentalt. Og vi er nødt til at etablere sådan et sted. Stefan Hansen fra 29 år, og stiller op på vegne af Nalar. Det er rigtigt, at der er behov for, at der er et sted, hvor førtidspensionister kan tage ind, også de ældre, og ikke mindst, at de andre byer og så bygderne er man også nødt til at fokusere på, også her i kommunen. Vi er nødt til at se på Qadakonia som en kommune, og vi er nødt til at handle derudfra. Vi støtter op om, at det førtidspensionisterne har et sted, det kan tage hen, og hvis det ikke skal også handicappede er vi også nødt til at arbejde for, det gør man allerede, men vi er nødt til at videreudvikle områderne. Førtidspensionister her i dag, at det bliver undersøgt af lægerne, men vi skal ikke stoppe der. Og allerede eksisterende steder, hvor det kan tage hen, er vi nødt til at videreudvikle, og det vil vi arbejde for fra demokraterne vil vi gerne nå,
at førtidspensionisterne, man skal arbejde for dem. Vi er alle et ligeværdige som borgere i byerne og også i bygderne. Det skal de have lige vilkår. Det må godt være arbejde for, at borgerne i alle bosteder skal have, det skal behandles lige. Ved at tænke langsigtet, så skal vi etablere et sted, hvor de handicappede og de ældre og førtidspensionisterne kan tage hen. Og der er også mulighed for, at disse steder også kan rådgive de ældre og førtidspensionisterne. Det skal ikke være sådan, at de ældre, man henviser dem hele tiden til skifter henvisningerne, hvor det kan tage hen. Det sted, hvor de ældre kan tage hen, der er der svampeproblemer, og det er ved at blive smidt ud derfra. Men man skal også sørge for, at disse også kan etablere noget, som de kan være stolt af, og som kan vise frem for deres familier. Lige meget hvor det handicappede bor, så skal man servicere dem og arbejde for dem. Og man skal arbejde efter førtidspensionistens rettigheder. Problemet er nok ikke, at det ikke har i stand til hen, men at det ikke føler sig ligebehandlet i samfundet. Her i Qaqortoq har vi Pisasarfik, Chiliok, og i samarbejde med dem, så skal vi snakke om, hvordan vi videreudvikle personligt for disse deres mulighed for videreudvikling i menneskeligt. Elisabeth har vi ikke ansvaret for, men vi har gjort noget for førtidspensionisterne. Og i Maniitsoq for eksempel, der har vi et sted, hvor det kan tage ind, og det er den gamle kirke. Og ud fra de forhold, de har, forholdene her i dag, så er man nødt til at videreudvikle disse områder. At førtidspensionisterne og så dem, der de syge, og der har vi snakket om, hvordan vi kan arbejde for dem. Og vi er nødt til at etablere andre nogle steder, hvor det kan tage hen. Og vi mangler også et sted, hvor det syge, hvor det kan tage hen og lave aktiviteter, og dermed forbedre deres sundhed. Og det er vi nødt til, vi er nødt til at se på, hvad der mangler i de enkelte steder, om det er i Maniitsoq eller også i bygderne.
har et spørgsmål omkring sociale området i for ikke så længe siden, at her i Sisimiut, der er omkring 4.000, der her i dag har gæld. Vi ved hvor lav den hvor lav det mindsteløn er. Når vi kan bruge mange millioner kroner til sopposterne, så er det mindre bevilget, det skal have mulighed for at få højere løn. Fordi at vi kan ikke bare glemme dem, der har gæld her i dag. Hvad vil I gøre for at formindske folks gæld? Jeg forstår det på den måde. Dem, der ikke kan betale, at formindske antallet af dem. Vi kan tage som eksempel. Lad os sige, at ikke uddannede folk, vi ved, at hvor lavt deres løn er, og du vil have det spørgsmål går nok ud på, hvordan man kan formindske nedsætte deres gæld. Inuit Ataqatigiit Akatefondtang. Det er rigtigt, at dem, der har mistet, når man har løn efter et overenskomst, at jeg tror, at du snakker om mellemindkomst, dem, der har mellemindkomst. Man kan sagtens forestille sig, at det ikke har råd til det daglige livsnødvendigheder, og så afbetale på deres gæld. Afbetale deres gæld. Og vi kan aftale med dem, hvordan man kan nedsætte deres gæld. Og det har vi også erfaring inden for. Og vi kan være mere vågne omkring det her i kommunen. Sådan at de kan gå videre med deres liv og forbedre deres livsvilkår. Vi har forskellige muligheder. At borgerne i de enkelte kommuner det kan bedre til deres muligheder og ved, at på hvilke områder der er behov for forbedringer. At måske kan man afskrive gældene. Vil det være, vil administrationen ikke blive for voldsom? Nej, det vil ikke ske. Vi er nødt til at samarbejde med dem, der har gæld, om hvordan man kan læse deres gæld. Tjusavio. Suliniutiginiku akitsulli apparsarniarluit suliniutiqarlun tassanigaasarsiorniku siunnarsortimik atorfeqartitsillun taamaassalluniku yataani akaatiuqarneratuut akitsut appariartorneri taakkua sulissutigineqarpa aama iluatsilluartu suliniutit aama uagut atortariaqarpagut oqaatigineqarpu siivamingaaniik siivaapeqqummo quyanaq
suliffigissaartut akissarsiagissu akissaatigissu taakkua ila assersuutigivatit taakkua soo apparsinnaangilagu assiikomilu akissarsiaqaffalluit ila inui ikitsuarakasiuppu taamatu akissarsiallit imaassinnauaama taakpuarlaatigu iluaqutaasinnaas kisianni siunnersortinik pilersittisariaqarpuu qeqqatakumuuniani aama taassuma saniatigut aabiitraawit assersuutigissagu taakkua ukiumu 3 millioni meqaffariartarput taakkua qitiusumitigunneqarnikuuppa kilersinniartarneri taakkualu iluatsingillat inui akitsueqaffakkaluttuinnarput taamaama utertinniartigit uagullunamini suliniutigalui taakkua suliniutigineri iluatsinikuuppu siusinnerusukkuaama taamaasi oqqissinnaagu iluatserersu atoqqikkutigit тастаамсиунерсуиккут Стефан Johansen надера ja siuapeqqomu qoinarussuaq taakkua fiaratuin taakkарtukкатеққану ikilisannerarnissaapilluu uajumarpungaama qeqqatakumuuniani assiingitsutigut akissaati tungaatigut Det burde være en struktureret tiltag. For eksempel, når forældre får børn, eller når man stifter familie, så kan vi vidne til, hvor udfordringen det kan være, at kommunen har en barn, som også kan være med til at hæve tallene. Og med en struktureret skabelse af boliger, kan man arbejde sig hen for at skabe. Hvordan kan man mindske gæld, eller starte til hjælpeforanstaltninger op for at mindske gæld? Hvordan kan disse betale sig? Ved at nedsætte disse med nogle tiltag, kan man komme med nogle hjælpeforanstaltninger. På den måde så skal man se på, hvilken tiltag er det, der lykkes her i Grækata Kommune, og hvilken samarbejde det var. Det burde være blandt forskellige instanser. For eksempel ved fiskeri, hvordan fiskeri kan se ud i kysten. Derfor så er vi nødt til at være mere opmærksom på det økonomiske. På den måde så er vi nødt til at undersøge, hvordan overledes det økonomiske kan forbedres. Skal fiskere så stå til ansvar for at betale gæld af hos dem, der har gæld, udover at have indtægt? Det kommer også an på, hvilken indtægt man har, og hvor meget man tjener. Med hensyn til, at man kunne arbejde for at mindske gæld. Selvfølgelig skal vi hjælpe dem, der har behov for at få hjælp. Jeg mener, at inkassoen burde bringes tilbage til kommunen. Da den var i kommunen, så arbejdede man aktivt i området. Den blev sendt tilbage til selvstyret, og hvis den kommer tilbage til kommunen, så vil man arbejde mere aktivt på dette område. På den måde også arbejde for at mindske gæld hos dem, der har gæld. Og vi har samarbejdet med borgere og forskellige instanser. Skal man have en ordning? På den måde kan man arbejde for at mindske gæld, uden at bringe indkomst ud af balance. På den måde så kan man arbejde for mere selvstændighed. Jeg vil gerne stille spørgsmål vedrørende handicappets vilkår. Mit spørgsmål er, at det nuværende boligblokke, der plejer at for eksempel så er det 6 boligblokke, der bliver opført i vinters. For eksempel enhver, som har en handicap, og som har lyst til at besøge familien, så er der ingen elevator,
Og hvis en handicappet, som er kørestolsbruger, skal ind i bygningen, så har de behov for hjælp. Hvem har samt at det skal være mere tilgængelighed for at komme ind i butikkerne. Jeg ved godt, at der er nogle tiltag for, at butikken skal være mere tilgængelig for handicappede, og ved at hæve midlerne. Hvordan vil man arbejde for at hæve midler? Det plejer at se ud som om, at midlerne for de handicappede plejer at tilsidesættes. Og med hensyn til retningslinjer for byggeri, når det plejer at vurdere således, at hvis det er 3 etager, så er det ikke behov for en elevator. Hvis det er 4 etager, så er det først der er mulighed for at installere en elevator. Det er selvfølgelig også udfordrende. Derfor så er vi nødt til at være dygtige til at lytte til, hvad de forskellige tiltag, som bliver påpeget blandt dem, der er opmærksomme på problemerne eller udfordringerne. Derfor så er det også ærgerligt, at Christine har en opsigelse i det. Der er nogle forskellige. Hvad vil I gøre for at få tilgængeligt blandt butikkerne? Vi skal fra kommunen arbejde for at ændre lovgivningen, således at også tilpasse til vores nuværende forhold. På den måde kan det tilpasses til det handicappedes behov. Tak for spørgsmålet. Vedrørende elevator i tilpasset til det handicappede. Man skal også tænke på, at bygninger skal. Det kommer også an på arkitekturen i bygningerne, om hvorvidt den er tilpasset. Med hensyn til rampene finder vi det støtteværdigt fra at det kommer flere ramper i med hensyn til tilgængeligheden. Jeg vil også gerne nævne, at det er ærgerligt, at handicapstalsmanden har trukket sig. Derfor så er vi nødt til at samarbejde bedre vedrørende disse tiltag, for at skabe flere muligheder. Vi glæder os til handicapstalsmandens tale, og vi er sikre på, at hun også vil komme med nogle påpegninger. Derfor så er vi nødt til at tage det kritik til os. Og med hensyn til elevator i bygningerne, selvfølgelig vil vi arbejde for, at bygninger, som skal opføres i fremtiden, også skal tilpasses til de handicappede. Derfor som Evelyn sagde, så er vi nødt til at være opmærksom på at ændre på retningslinjerne for kravene af handicapvenlige bygninger. Og det vil vi gerne arbejde os hen imod. Det er rigtigt, at det handicappede, at det handicappedes sagsbehandling har været mangefuld i løbet af årene. Det handicappede skal også have velfærd. Det er med tanke på elevator og indgang.
Med hensyn til rulletrapper kan det også være en mulighed, hvordan og hvorledes. Ved at have en tæt samarbejde kan man ændre på lovgivningen og tilpasse dem. Disse skal vi også have i tankerne. Og med tanken på at have bedre mulighed for at ses med familien. De handicappede finder familien meget vigtigt. Og have mulighed for at kunne besøge den. Derfor. Og det vil vi samarbejde om. Qaqqarta Kommune bør være en handicapvenlig kommune. Hvordan? På alle områder. Vi bør forbedre vilkårene for handicappede. Der findes jo nogle folk med begrænsninger, som burde beskyttes lovmæssigt. Nuværende handler det om vilkår i byerne. Hvordan ser det ud i bygderne med hensyn til handicappets vilkår? Det har vi drøftet om. Og handicappolitikken er en politik, der er tegnet til at kunne gælde for byer og bygder. Og man burde også og der er også nogle bygninger i gang, som er handicapvenlige og ældrevenlige boliger. Qaqqarta Kommune har altid været dygtig til at arbejde med handicappede. Den er ikke kun dygtig, men vi er også i gang med at lave en handicappolitik. Hvornår vil det føles, at det ikke bliver ramt af besparelser? Hvis byggerier også er handicapvenlige og på en tænkelig måde også er tilpasset til det handicappede og ældre, vil det ikke længere føle, at det er ramt af besparelser. Jeg vil lige nævne som det første, at vi burde have nogle tiltag med hensyn til visioner i fremtiden. Det kan være nogle skabelser af Qaqqarta Kommune. Derfor så burde vi vurdere, hvordan og hvorledes vi bedst kan designe nogle handicap- og ældrevenlige bygninger. Vi skal også være mere opmærksom på vejene i bygderne. Der er også en del bakker i bygderne, og vi har behov for, at disse også tilpasses til handicappets behov. Hvordan føler I, at kan være mere opmærksom på det handicappedes behov i kommunerne? Jeg mener, at vi i demokraterne kan være opmærksom, at vi nemt kan være opmærksom på deres behov under deres sagsbehandling. Det kan jo. Jeg har selv en mor, der er kørestolsbruger. Hun er flyttet til Danmark for at få bedre sagsbehandling. Sagsbehandling er meget skæv her i vores land. Selvfølgelig skal vi have nogle ordninger og tilpasninger, som også har midler, som skal bemidles. Derfor så er man spændt på, hvordan og hvorledes vejen vil bane sig.
малиллу итсуллисисоқарнissaани оқариартуу таатаак малиттариақарпагут илаатигут пиккорissaaниккут сулисутигут пиккорissaaникку иннарлуутилини суллиссини питсангорсарнеқарсиннаава аама иннарлуутилли писиннаатитааффигива аторлуссаминик сипаарфигинеқарани қан туннеқартарнissan таанна киаллуни иннарлуутилли писиннаатитааффигива таутас итсулиссигис русуппат питтаанерусумат атуассақартинеқиссас тассами укуа сиуннэрсуисарфи тааккуа аторлуартариақарпуу тааккуа оқариартуу таатааку пиккориннерпааппу тааккунунга таамааммат оқариартуу таа аторлуи суллиссини питсангорсартариақарпарпут уунаминерлута оқааннарсинаагунаа уггуна пиккан питсангорсаассаагут илисимасаллит аторлуартариақарпаа има эфақатсигит атаалифаанса атаатимитталиа исуссаасуп тааккуа писуссааффини иннарлуутилиннут сулиани таакку эққумаараффигисариақарпаа малиннааффеэққиссаарлуит иннарлуутили суллисинер питсангорсарнеқаруссуартуссаа ассерсуутигалугу тусилартортагу Servicen arbejdet for det handicap vil blive forbedret voldsomt. For eksempel det hørehæmmede, dem vil vi arbejde for, og forældrene til det hørehæmmede og døve vil blive undervist i, hvordan det kan kommunikere med deres familiemedlemmer. Vi ved, at beboerne i Sisimiut er gode til at arbejde for de døve, og dem er vi nødt til at videreudvikle og videreuddanne. Her er kommunerne, der skal vi blive så gode, at vi kan tilbyde andre kommuner, at vi kan hjælpe dem. På Facebook der er der et spørgsmål fra Manitou. At forholdene er i Manitou er blevet så dårlige, at folk er begyndt at flytte til andre steder. Hvordan man kan forbedre det blandt andet ved at bygge, hvordan vil man forbedre byggeriet i Manitou. Det er rigtigt, at lejlighederne i Manitou er blevet nedslidte. At man har fokus på at bygge lejligheder i Manitou. Og har man her i de sidste 4 år glemt Manitou. Vi her i Qatar Kommune, der udvikler vi på lige fod. Der udvikles Manitou på lige fod. Og de gamle beslutninger, som de gamle kommunalbestyrelser har taget, er ved at blive implementeret. I byggeriet af Qatar Kommune, som er stoppet, vil vi arbejde hårdt for, at det påbegyndes igen. Vi er nødt til at finansiere byggerierne. Der er flere, der har sagt, at man mangler tømrere. Hvad vil I gøre ved det? Men altså, det er ellers tømrere nok her i kommunen. Er der sødt, Nicolai Rosing? Der sødt vi også samarbejde omkring på bedre forhold i Manitou. Og så med hensyn til buren til så her i Manitou, dem kan man også dem kan man forbedre. Og vores kommune er der meget fiskeri. Hvordan vil du arbejde for at forbedre forholdene? I Manitou er man nødt til at bygge for eksempel personale boliger og andre.
Og dem, der tager til Maniitsoq for at være med til at bygge ret, der skal man også lave aktiviteter for dem. De ledige stillinger med hensyn til personelle boliger. Vi ved her i dag, at der er medarbejdere, der rejser fra Qaqqara Kommune, fordi de ikke kan få ordentlige boliger. At hvis vi skal have gode medarbejdere, så skal vi have gode vilkår for dem. Så vi er nødt til at nøje følge med, at hvor mange boliger der mangler. Og jeg har fundet ud af, at der er midler, som her i det sidste år ikke er blevet brugt. Vi er medansvarlige, og der bygges også lejligheder, og det skal selvfølgelig også bygges. Qaqqara Kommune er en hel kommune, og der skal for eksempel i Maniitsoq, der skal det ikke føle sig glemt. Så vi er nødt til at det er meget vigtigt for os, at fra Inuit Ataqatigiit er vi klar over, at vi er nødt til at vi alle skal have lige vilkår. Under udbudsrunder, så er vi også nødt til at holde øje med byggepriserne, fordi Maniitsoq, når man har nybyggeri, så koster det op til 40.000 kroner per kvadratmeter, og nogle gange er det højere kvadratmeterpriser end nu. Så vi er nødt til at se på vilkårene, og så priserne under byggerierne. Det er alt de midler, der bliver bevilget til byggerierne, ikke bliver brugt. Vi mener, at de midler, som ikke er brugt, det er på tide, at man bruger dem. Vi er nødt til at lægge planer. Vi har brug for flere lærlinge, og vi har brug for flere tømrere, så vil vi arbejde for, at man løser disse problemer. Under sidste valgperiode, der snakkede man om kloak med Qiviarfik. Og der er flere, der har måttet anlægge kloak, som de selv betaler. Og fra kommunens side, der har man sagt under sidste valgperiode, at man vil sørge for, at det er det offentlige, der betaler for dem. Så kan I svare mig på, hvordan man vil færdigbygge de kloakker mod Qiviarfik, og hvorfor er der en kloakker i bygderne? Tak for spørgsmålet. Kommunalbestyrelsen har for nylig vedtaget, at når man tilslutter sig kloakker, så skal det være gratis. Og man kan også søge at midler til, at man tilslutter sig til det offentlige kloaksystem. Og kommunen har det er her gratis at tilslutte sig det offentlige kloaksystem. Så
alle beboere i kommunen har mulighed for at søge om det. Man skal også tænke på, at vi er nødt til under fremtidige i fremtiden, så er vi også nødt til at tænke på, at under nybyggerier, hvordan vi indretter boligerne med hensyn til også for eksempel badeværelser og sanitetsudstyr. Evelinnim apeqqutiorussullugu tas una akeerussimammat so basistissin nikunginnas innutaasun. Jeg vil gerne spørge, nu der det er blevet gratis at tilslutte det offentlige klorsystem. Hvorfor har ikke opløst det? Altså, det er først for nylig, at vi har besluttet det, så vi vil udbrede kendskabet til det. Når jeg kommer ind i Qatar Kommunes bestyrelse, så har jeg ellers haft planer om at kæmpe for, at man skal kunne tilslutte sig det offentlige klorsystem gratis. Der er nogen, der har fortalt mig, at de bruger op til 40 kroner per kubikmeter. Hvorfor er det så meget, det betaler? Så har de sagt, at det er på grund af, at de bruger vand til sanitet også. Med hensyn til folkesundhed her i kommunen. Og det er derfor glædeligt, at det er fornyet vedtaget, at man skal kunne tilslutte det offentlige system, klorsystem gratis. Og jeg vil også arbejde for, at det samme skal være gældende i bygderne. Dem, der har slamtak og lignende, de betaler store beløb for at få dem tømt. Så man er også nødt til, at det nyligt vedtagende, man vil gøre det på det. Man er nødt til at udbrede det også til bygderne. Vi skal til at slutte. Tak for jeres deltagelse. Undskyld, I har et afsluttende bemærkninger i 1 minut. Kære ærede vælgere og nyvælgere, at det er, selvom det er alt vores kandidater fra linje 2, ikke kan deltage her i aften, men i vores hjemmeside, der kan man se deres program i linje 2. Vi har erfarne kandidater, som kan arbejde for videre udvikling af Qatar Kommune. Vi har vælget Siumut i den 6. april, så vil vi sørge for, at man videreudvikler kommunen. I Naleraq, der vi siger fremad og arbejde for beholdning derudfra. Vi sætter altid vægt på her i Naleraq, at iværksætter skal udvikles.
med hensyn til, at vi er nødt til at lave erhvervsplanlægning ved at sige fremad, for at kunne videre udvikle os. Med hensyn til sociale område, der vil vi arbejde for, at man forbedrer forholdene i området. Vel, den 6. april. Demokraternet Arne Olsen takanna. Demokrater, Arne Olsen. Demokraterne vil arbejde for en kommune, der er i stadig udvikling, en blokkommune. Og vi vil ændre de skæve forhold, der har været galt her den sidste valgperiode. Og nyvælgere demokraterne, når vi skal vælge. At der er Nikolaj Rosing, Liberalt Parti, det liberale parti, skal du vælge, hvis du lægger vægt på, at man har frihed til økonomisk frihed, at man arbejder for, at de unge, de ældre, handicappede og de syge. Vi opnår, at der er lige udvikling i hele kommunen. Vil vi videre udvikle Anne Karen Hoffmann, Anne Kaspersen, Hans Heilmann, Ole Hammann, Malu Ostermann, Uangal Nikolaj Rosing, Rinder Sitluarisi, Inokritislu, Dessa Adasun. Godt valg. Mennesket set om det er Adasun. Nu er der ret til fronttegn. Vores medkandidat, Malia Rosing, er ikke nået frem her i dag, og men I har nok kendt den i sociale medier. At vi er nødt til at se på, at hvordan vi planlægger. For eksempel har vi for 50 millioner kroner til bygning af en svømmehal. Hvorfor er man nødt til at tilbagebetale disse midler? Vi er nødt til at planlægge bedre. Og at vi vil også sørge for, at der etableres elevatorer her i de forskellige bygninger. De handicappede skal også kunne henvende sig til borgmesteren. Også lige så vil vi arbejde for bedre forholdene for de døve. Vi skal til at afslutte. Husk, der er der paneldiskussion med partierne i morgen kl. 19:30. Mange tak for, at det er med frem.